Borgmester Søren Steen Andersen, Venstre, Ina Nørgaard, Konservativ og Mulle fra SF. I står her på redaktionen i Assens hos Fyns Stiftstidende i dag. Det er fordi, der er sket noget. Hvad er det, der er sket? Der er sket, at vi er gået hver til sin vej i forhandlingerne, som ellers er gået fuldstændig godt og konstruktivt hele vejen ind til et punkt, hvor vi blev stillet et ultimatum, som vi ikke kunne leve med. Og hvad er det, I ikke kunne leve med? Jamen det er jo, at de andre partier ville bestemme, hvad vi skulle mene, og hvad vi måtte gå ud og sige i valgkampen. Og selvfølgelig primært om skoleområdet, og der er ikke nogen fra andre partier, der skal komme og fortælle, i hvert fald SF, at vi hverken skal mene, eller sige, eller tro, eller tænke i valgkampen. Det er noget, der hører til i gamle dage over i DDR og andre steder østpå. Kan du komme, eller kan I komme ind på, hvad er det, der ikke at de mener, at du mener med det? Jamen, jeg mener, at der bliver stillet krav, der vil forhindre os i at kunne udføre valgkamp på så essentielt område, som at vi gerne vil have flyttet overbygningen, som er ved at blive flyttet fra Tårnum Skole til Tallerup Skole. Vi gerne vil sige, at vi ønsker, at der skal være mulighed for overbygningen på begge skoler efter valget. Og hvis vælgerne giver os opbakning til det, så vil det blive indført fra sommeren 18. Og hvad er det for nogle ultimative krav, den anden fløj kommer med? Jamen, det er jo ligesom, at vi skal acceptere, at tingene er, som de er, og det bliver stemt. Men vi har jo stemt på den måde, vi har igennem hele det her, været fuldstændig klare på, at vi vil have sikret et reelt frit skolevalg på de to skoler med hver sin overbygning, ligesom det har været før, og det er rigtig, hvad kan man sige, det har været rigtig fagligt, stærkt funderet, det vil vi gerne fortsætte. Desuden så synes vi jo heller ikke, at det giver ret meget mening at fjerne overbygningen fra en skole. Der ligger et område, hvor vi har investeret millioner af kroner i nye udstykninger og lignende. Der er rigtig mange årsager til det. Vi har i hvert fald stået fuldstændig ren igennem den her stemme, som vi har gjort i forhold til det klokkeklart. Og så er det klart, så skal vi jo ikke skrive under på en passus om, at vi lige pludselig accepterer tingenes tilstand, som de er lige nu. Vi vil gerne ændre det her. Det har vi også sagt fuldstændig klart i et manifest fra april måned, at vi vil faktisk have to overbygninger, hvis vi skulle få flertal til det efter nytår. Jeg vil så også sige, at vi har lavet et budget fuldstændig i enighed faktisk, helt ned i mindste detalje. Det var vi faktisk enige om. Så det var først her til sidst, og det er jo super ærgerligt, at det lige skal dreje sig om det, fordi kommunen består af så meget andet. Ja. Så vi havde sagtens skulle finde en formulering, som passede os alle sammen. Men handler det ikke bare om, at de har et flertal, og det har I ikke? Jo, det gør det, og det er jo demokrati. Og hvis man bruger sin demokrati på den måde, så står det jo en frit for. Vi har det sådan, at vores dør er åben. Vi var fuldstændig klar på en masse forskellige formuleringer, der kunne føje sig ind, så folk kunne se sig selv i en aftale, og så vi kunne se os selv. Men det kunne vi ikke med det her, og så må vi vælge at sige, så på et tidspunkt, så skilles vores veje. Desværre, men vi lever med det, fordi at vi kan godt gå ud af det her med rank ryg. Vi står ved det, vi har ment hele tiden. Og hvad sker der så nu? Så sker der det, at der vil jo komme to forslag, kan man sige, til behandling i byrådet. Mm. Det, man kan sige om at lave en budgetaftale, det er jo egentlig en stemmeaftale, man laver og skriver ned og skriver under på, at man, når man kommer i byrådssalen og behandler det, vil stemme sådan og sådan. Mm. Nu kommer der så to forslag, der vil komme til afstemning i byrådet, sådan som det ser ud nu. Men der er jo altså lige noget tid at gå på. Vores døre og telefoner og alt muligt andet, lokaler og kontorer, er jo altså åbne frem til det her, og vi vil meget gerne finde løsning, og det står vi helt klar på det. Vi vil bare ikke stilles ultimatumer på den måde. Altså demokrati er, der er du helt ret, flertallet bestemmer, men demokrati er ikke lige med, at flertallet også skal bestemme, hvad de øvrige skal mene, tro og tænke. Og det var lige nøjagtigt det, vi blev stillet som forslag. Hvis I skriver under på det her, så vil vi bestemme, hvad I må sige i resten af valgkampen. Og der kan jeg kun sige, under ingen omstændighed andre partier, der skal bestemme, hvad SF de mener.